Right. Okay, Saxa Go-Go. Hvem har vi her? Vi hedder Aske og Mathias. All right. Stærkt. Vi går i 9. klasse. Ja. Der er noget med, det kun er mænd, der er der, ikke? Jeg kan se, at du kan lide mig. Ja. Skal vi bare begynde? Ja. Okay. Stilrent. I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. And I should never cheat a friend. Guilty free, I got no rhythm. Det var meget underholdende. Det er type, og der er et eller andet, altså selvom du rytmisk skrider fuldstændig rundt i det. Jeg synes, det er for tidligt. Men jeg synes også, det var noget lort. Nu kommer krisen. Jeg kan mærke den.